efter det regner. Sune han startede hårdt op med hjulspænd. Jeg ved ikke, hvor hurtigt vi kører, men jeg har fornemmelse af, at vi kører mellem 60 og 80 km/t. Og fortsætter ind igennem byen med den hastighed. Kommer til et skarpt sving. Vi skrider ud med bilen. Det føles ikke så voldsomt, men Martin bliver alligevel bange. Nu går det galt, kan jeg huske, han skrev. Samme øjeblik, så banker vi jo bare løs ind i et eller andet. Og jeg har ikke nogen sele på, så jeg hedder Martin, og jeg er 26 år gammel. Min bedste ven Sune har jeg kendt lige siden børnehaveklasse, som var endnu mere bidt af biler, end jeg selv var. Jeg får fat på Sune og spørger, om de ikke kommer forbi. Og vi sidder os fire og hygger lidt. Det er mest tøserne, der sidder sammen, og mig og Sune, som sidder og hører noget musik og får en øl, tror jeg. Vi aftaler, at vi skal køre en tur. Og pigerne, de bestemmer sig for at tage i byen. Det er jo sommer, og jeg er halvfuld, og musikken, den kører på fuld tryk. Jeg synes ikke, der er noget bedre i hele verden. Jeg tænker, at vi bare lige skrider ud, og så kan vi køre videre igen. Men det kan vi ikke. Okay. Og det føltes som om, jeg havde en glasspænd siddende om min nakken, som bare så er jeg irriteret helt vildt. Men der var ikke nogen glasspænd. For jeg åbner øjnene. Det første, jeg ser, det er jo, at mine arme, de nærmest hænger ud af sideruden. Der er helt dødt i forhold til før. Hvor der var musik og glæde, så er der lige pludselig bare helt utroligt skræmmende stille. Jeg sidder helt stille, selvom jeg prøver at bevæge mig. Jeg får sagt, at den er helt galt, den her, til Sune. Han vender sig om og ser på mig. Og kan man sammen se, at det er rigtig alvorligt der. Der går i panik i ham. Martin! Jeg kan huske, at han tager fat i sædet og rettet og prøver at sparke helt vildt på døren for at få den åben. Men det lykkes ikke, så han bliver nødt til at kravle ud af vinduet. Jeg beder ham om at holde mit hoved, fordi det er alt for tungt. Jeg kan næsten ikke selv bære det med. Han står uden for bilen og holder mit hoved igennem bagruden. Og nu. Blive bedøvet. Men først så er jeg nødt til at trække. 2, 3.
Efter ulykken er larm herfra og ned. Og jeg har larm i den muskel her. Og den muskel her. Så kan jeg ikke bruge mine fingre. Og jeg kan kun bevæge håndledet opad. Og det er det samme med den anden hånd. Jeg kan godt mærke min krop en lille smule. Det er ikke normalt at kunne det, efter man har brækket nakken, men det kan jeg altså. Jeg har ikke nogen kontrol over den overhovedet. Den er bare helt død. Jeg kan godt få nogle spasmer i den, som altså nogle krampninger i musklerne, som jeg ikke selv kan styre. Jeg sidder meget roligt, fordi det er ubehageligt at sidde i samme stilling hele tiden. Lidt ligesom når man er lige ved at have frikvarter i klassen. Men det får man aldrig. Ja, der er benene. Jeg er ikke typen til at blive handicappet. Det sker ikke for mig. Det er en helt anden verden. Han har helt sikkert følt, at det var hans skyld, at jeg var kommet til skade. Han skulle både kæmpe med sin egen skyldfølelse og helt sikkert også, at mine forældre de var kede af det. Jeg brugte rigtig meget tid på landvejen. Jeg synes, det var sjovt at køre stærkt. Jeg følte jo en enorm kontrol over den her bil. Og en idé om, at jeg er verdens bedste til at køre bil. De gange, hvor vi har oplevet noget, som er ret voldsomt, så har det kunne mærkes som noget, der har forstærket den der tro på, at vi er udødelige. Han får spurgt mig om, hvordan jeg har det med, at det er ham, der har kørt bilen. Og jeg siger til ham, at jeg er fuldstændig sikker på, at det så godt kunne have været mig selv, der har kørt. Jeg føler ikke, at han skal bære nogen skyld for det. Men jeg bliver i tvivl om han ikke selv gør det.